Hej, i den her video vil jeg vise og forklare min JavaScript-kode. Jeg bruger mange af de ting, vi har lært i undervisning, såsom variabler, funktioner, if statements, loops. Jeg vil vise min kode fra top til bund. Først har jeg lavet en funktion, som hedder toggle circles. Den bruges til at vise eller skjule nogle ekstra cirkler med leverandør. Her bruger jeg et if statements til at tjekke, om de ekstra cirkler har klassen hidden. Hvis de er skjulte, fjerner jeg klassen, og hvis de er synlige, tilføjer den igen. Samtidig ændrer jeg pilen til C mere og C mindre, så det giver mening for brugeren. Når man skjuler, bruger jeg en lille scroll-effekt for at rulle op. Det gør jeg med en event, der aktiveres ved klik. Og jeg kan lige hurtigt vise, hvordan det fungerer. Altså man trykker på den her knap, og så udvider den så flere leverandørcirkler. Og når jeg så trykker på mindre, så er det igen dem, der var synlige i starten. Så har jeg slideshowen leveret anledningsdelen. Her har jeg en variabel, der hedder current slide, som holder styr på, hvilket kortsæt der vises. Jeg har også nogle arrays med kortene og brikkerne under dem. Med funktionen show slide index viser jeg, at det valgte sæt og skjuler de andre. Jeg bruger en loop for each til at gå igennem dem. Når man klikker på næste eller forrige knap, opdateres current slide, og den rigtige visning kommer frem. Og det kan jeg lige hurtigt vise på vores hjemmeside. Hernede i anledningssektionen, når jeg trykker på den her pil til højre, så kommer de næste 3 frem, og når jeg så gør det igen, så opdaterer den altid til de næste 3. Og på samme tid så opdateres de her dots også med, hver gang jeg trykker på de her pile. Til vores næste side, byg selv kode, der har vi brugt en stor del af det her JavaScript, hvor vi for eksempel har anvendt en objekt, der hedder prices. Her har jeg altså skrevet priserne på alle mine produkter. Det fungerer som en slags opslagstavle, hvor jeg nemt kan finde pris ud fra produktets ID. Og når brugeren klikker på et kort, fanger jeg det her event og bruger en funktion til at gemme det valgte produkt. Jeg finder ud af, hvilken kategori kortet tilhører og hvilket item ID det har. Jeg bruger variabler og objekter til at gemme det valgte i en ny objekt, som hedder det her selected items. Og når noget er valgt, bliver det vist ned i en kurv helt nederst på siden. Jeg opdaterer den med en funktion, som er update checkout view. Her bruger jeg en loop, object values for each, til at vise alle valgte produkter. Så laver den her lille del et layout med billedknapper og en funktion til at øge og mindske antallet af det varer og vise prisen. Jeg bruger en aritmetisk operation, altså en regneoperation, til at lægge prisen sammen. Hvis samlet pris nu er over 600 kroner, trækker jeg 200 fra, og det viser jeg med en besked, og de tjekker så med et if statement. Jeg lytter på events, når man klikker på de her fjernknapper, altså de der plus- og minusknapper. Og her bruger jeg så en if statement til at sikre, at man ikke går under 1 i antal, og hver gang noget ændres, opdateres jeg visningen igen. Der er også en slider, som gør, at man kan skubbe produkterne til side, nederst på siden, hvis man har valgt alt for mange, altså over 3. Her bruger jeg så en window inner width til at finde ud af, hvor stor skærmen er, og tilpasse, hvor mange produkter man kan se. Det sker, når man trykker på pilene, og jeg bruger en funktion, som flytter visningen med transform translate, altså den x. Jeg kan lige hurtigt vise, hvordan det fungerer. Altså hernede på siden, så har jeg den her del som en slags check alt det, du har. Og nu er der ikke noget. Men lige så snart jeg tilføjer et produkt, så er den kommet op. Og hvis jeg nu tilføjer 3 ting lige hurtigt, så er der plads til 3. Men hvis jeg tilføjer endnu et, så er det her, den slider videre til 4, fordi der ikke er plads til den. Og hvis jeg nu vælger at trykke kryds, så er det de 3, der er synlige. Men hernede, den der hedder tilføje for altså pris, for at få 200 rabat. Hvis jeg nu trykker plus, indtil jeg rammer det pris, så får jeg 200 kroner i rabat. Så har vi en side, hvor man kan personliggøre sin gavekode med noget gavebånd, hvor man kan vælge en farve. Her bruger jeg så carousel selector all og en loop til at lytte efter klik. Når man så klikker på en farvecirkel, fjerner markering fra de andre og markerer den nye. Jeg skriver den valgte farve i console log parentes. Det svarer lidt til at bruge write eller alert bare i sådan udviklerværktøjet. Så det vil sige, at det ser sådan her ud, når jeg nu trykker på den her. Så den markerer man lige, når jeg trykker på den anden, så de andre sådan vægt. Og til sidst, så har jeg lavet en pop-up, hvor man skal skrive sig op til noget nyhedsbrev på forsiden. Jeg bruger en event på knappen for at vise pop-up'en. Man kan lukke den igen med et klik på krydset, eller ved et klik uden for den her pop-up layout. Når man sender formularen, bruger jeg prevent default, så siden ikke genindlæser, og jeg viser en takbesked med e-mail, så man egentlig kan se, at man har sådan tilmeldt sig nyhedsbrevet. Og hvis jeg lige hurtigt skal vise den del, så her
på forsiden, så er der den knap, der hedder tilmeld og nyhedsbrev. Når jeg så trykker på den, så er det den her indtast e-mail, og når jeg så indtaster min e-mail, så kan man se, at når jeg trykker tilmeld, så står der tak for tilmelding. Og når jeg nu trykker ud for knappen, eller ud for den her boks, så er pop-up'en væk, eller når jeg trykker på krydset. Det var alt for min JavaScript-kode. Tak fordi du så med.